Har du nogensinde hørt om dengang, jeg var fodlæge? Eller ørelæge? Eller måske læbelæge? Jeg så de klammeste ting, og det kan du nu også i den her video. Så skal du have fikset læberne, så ring til Dr. V-Man Læbelæge. Men kun om fredagen, eller andre dage, laver jeg YouTube og andre ting. Da jeg først fandt det her spil, så tænkte jeg, at det her, det er mor-plastik-kirurgi-operation. Men så læste jeg beskrivelsen, og der står, at en mumie er blevet opdaget, og med videnskaben er vi bragt mumien tilbage til live. Og nu er det vores opgave at sørge for, at hun kommer til at se i livet. Og det der mumie, den ser relativt gammel ud. Og det kunne jo også sagtens være vores mor, der skal have noget plastik-kirurgi eller et eller andet. Hvis vores mor så sådan ud, kunne det måske godt trænge til det. Jeg dømmer ikke. Men jeg kan godt lide nogle af kommentarerne. Her face is not for a mommy. She's totally gorgeous when I make her up. Lad os udføre noget plastikkirurgi på den her. Lad os tage en sak til at starte med. Klip. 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 Okay. Er det okay, at jeg lige springer sådan lidt skævt her? Sådan. Så får vi lige klippet. Og så skal vi lige... Vi tager sådan en her stykke her. Yes. Fjerner det hele. Og så lige om lidt. Bag det her bandage kommer der en smuk, ung... måske ikke ung, og måske heller... okay, jeg trækker helt tilbage. Der kommer noget frem i hvert fald. Vi skal lige klippe noget mere her i toppen. Og vi klipper lige i bunden. Okay! Hun har hår! En mumie, der har hår. Det er da godt nok imponerende. Jeg ved faktisk ikke helt, om jeg har lyst til det her. At tage et forstørrelsesglas for de der tænder der. Okay, det havde jeg ikke rigtigt. Hvad skal jeg her? Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal. Er jeg bare gammel rense munden? Okay, Dragon's Breath. Dragånden, okay. Det håber jeg da ikke. Skal vi lige hive et par tænder ud, eller sådan? Ja, vi hiver alle de dårlige tænder ud, sætter vi ud til. Kan jeg ikke hive det der snavs ud der? Den er lidt grøn. Den skal da også ud, skal den ikke? Eller er det kun de tænder med huller i? Okay, det er kun de tænder med huller i, og det er åbenbart også i bestemt rækkefølge. Jeg putter nye tænder i. Okay, det er meningen, hun skal se pæn ud, men hun kommer da til at se fuldstændig dum ud med alle de her nye tænder, der er blandet. Nej, ved I hvad? Vi skal have renset hendes tænder lidt. Ja, væk med det her snavs. Hun har lidt morgenmadskrømmel fra, da hun spiste en soft ice, eller hvornår hun får det. Okay, lad os lige gøre alle de andre tænder også lidt hvide her. Vi tager den her herover. Den gør vi lidt hvide, den her. Hvorfor den ikke blevet fjernet, den der? Den ikke går i stykker? Lad os lige gøre den grønne hvid. Hold da op, det her tandpasta, det gad jeg eddermame godt. Hvis det der, det kunne blive... Hvis mine tænder kunne blive så hvide i virkeligheden, en tunge. Kan jeg skrabe den tunge der? Det kunne være fedt, hvis jeg kunne få lov til at være fri. Prøv lige at se det der slas, der kommer. Prøv at se, hvordan hun smiler. Hvad er det, jeg griber? Okay, jeg skal gribe nogle appelsiner. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal gribe de her mandariner. Jeg skal kun gribe 10. Jeg kan da ikke nå at gribe dem, altså. Det er åndfærdigt, at de kommer to på en gang. Men har hun ikke lige børstet tænder? Hvad skal hun så bruge appelsinjuice til? Man skal ikke drikke appelsinjuice, når det er, man... Hvorfor er der sådan en bamse ovenpå? Hvorfor er det, at lave juice med sådan en bamse ovenpå? Det giver ikke nogen mening, det her. Okay, nu skal jeg have de der... Hvad er det her? Er det guld? Det ligner avocado, der er på glasset. Men missede en af dem. Nej, jeg skal ikke have bananer. Okay, der kommer bananer i. Det er ikke så godt. Det her, det tog meget længere tid, end jeg har lyst til at indrømme. Men altså, hvis der er noget, jeg kan finde ud af, så er det i hvert fald mase avocadoer med bamsemaseren. Okay, vi tænder... det gør vi ikke. Vi løfter blenderen, hælder avocadoen op i. Vi har mast, og så skal vi have appelsinjuicen op i også. Og så gør vi klar til at blende det. Vi skal lige have låg på, selvfølgelig, for ellers så brøjter det jo naturligvis ud over det hele. Og blendetid! Blende. Og så er det blevet tid til ansigtsmaske. Bum. Du skal sidde helt stille, dame. Mumie, mommy, mor, sidde helt stille. Og tager vi ansigtsmasken af. What? Hvordan er det muligt? Hvor er Lins rynker henne? Hun er en 32.000 år gammel mumie, og så... Jeg ved ikke, hvor gammel hun er. Det er bare noget, jeg antager, hun er 32. Wow, hvad sker der for håret her? What? Jeg bør jo miste børsteren. Hvordan nogensinde har jeg set nogen børster så flot hår? Jeg har ikke gjort andet end børste hendes hår, og så får hun så flot hår. Jeg tror, det er ikke klar, hun har fået nogle vitaminer. Så skal vi videre til bladet, åbenbart. Ser det vist ud til. Mommy, plastic surgery. Jeg vil våge påstå, at vi endnu ikke har givet noget plastic surgery. Kan jeg lægge make-up på hende her nu? Hun får nogle pink læber, og hun smiler der i hvert fald. Og så lad os give hende noget puder. Puff, sådan der. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvad er det her? Det er eyeliner. Yes, vi giver hende den der på den side, og så giver vi hende den her på den her side. Kunstige øjenvipper. De største. Yes, videre. Næste. Hun skal have noget andet tøj på. Nej, hun skal have noget andet hår. Nej, det der hår, det er faktisk meget pænt. Det kan vi godt lidt beholde. Lad os få en gul trøje. Vi kan godt lidt gul. Let's go. Jeg faner den her sammensætning. Gul og rød. Det er overhovedet slet ikke Ronald McDonald's, det her.
Hun skal da også have en eller anden halskæde, mand. Hvad skal det være? Det skal være... hun er en mumie. Hun skal have sådan en special mummy necklace ting, der har special powers. Sådan der. Well done. Mummy plastic surgery igen. Jeg tror ikke, vi har overslægt noget som helst. Post på profile. Var det det? Var det det? Okay, jeg er sådan rimelig skuffet over, det faktisk kun var det, jeg havde regnet med, at jeg kunne få lov til at give en større læbe og få lov til at operere hendes rynker væk eller et eller andet, i stedet for, at det bare var en ansigtsmaske, jeg satte på i dig. Der var intet plastic surgery over det her. Cute lips plastic surgery. Okay, den tager jeg. Okay, de der læber ser ikke for gode ud. Cute lips plastic surgery. Der er intet cute over de der læber overhovedet noget, på nogen måde. Men okay, lad os kaste os ud i det. Det ser, hvis du tror, hun har brug for hjælp. Oh my god, min læber. Yep, jeg er helt enig. Hvad har du lavet med dem? Har du stukket lidt for mange nåle i dem? Eller hvad sådan noget? Jeg skulle virkelig ikke putte en kaktus i nærheden af min seng. Nej, det der er ikke kaktuser. Sikker på, at du ikke bare putte nogle nåle i? Eller hvad brugte din... Jeg ved det ikke. Håndarbejde gone wrong, så det, hvis du til det der. Please hjælp mig, læge. Jeg er ikke læge, men jeg kan godt hjælpe dig. Eller det ved jeg så ikke, om jeg kan. Men vi finder ud af det i hvert fald. Stage 1. Lad os komme ind og kigge på de læber der. Først skal vi have det her, det, som vi skal smøre på dine læber. Jeg ved ikke, hvorfor. Ointment. Vi giver dem noget salve. Det er bare rundt. Jeg er læge. Eller det er jeg så ikke helt. Og så... Hvad laver jeg nu her? Kryds? Hvorfor sætter jeg kryds her og kryds her? Okay. Yes, jeg giver hende lige en indsprøjtning. Der og en indsprøjtning der. Det er så, hun ikke kan mærke det, der sker nu. Og det er, at først tager jeg den her ud. Joink! Den er væk. Og så joinker vi den der. Og prøv at høre. Den der er den tredje. Og ved I, hvad I ikke havde gættet? Den fjerde, den joinker vi altså også. Og den aller sidste joinker vi også ud. Det var godt nok svært, hva'? Og nu skal vi så lige dup. Alle de steder, hvor det er, hun bløder en lille smule. Yes, jeg har det her. Jeg er jo læge, trods alt. Eller... Okay, den er ikke helt tilfreds med den min dupe abilities. Jeg skulle også fjerne det, jeg havde tegnet. Det er ikke okay. What? Skal du skære i læberne? Sådan. Nu er der plastik. Nu er der plastikkirurgi. Let's go. Hvad er det, jeg skærer ud? Hvorfor er det, vi skærer ud her? Er det bare for at få blodet ud, eller hvad? Jeg tror, det er for at fjerne blodet, for at stoppe hævelsen eller sådan noget. Det håber jeg da i hvert fald, fordi de her læber, de er ikke særlig kønne, hvis I spørger mig. Og så skal hun have noget salve. Magisk blå salve. Jeg tror, hvis jeg havde noget salve, der så sådan der ud, så ville jeg ikke turde putte det på åbne sår. Så ikke, hvis der glimmer i. Og naturligvis isterninger for at gøre læberne normalt. Ja, tak, man. Freezy kisi. Men det... Nu er jeg ikke ved at putte store læber i hende igen, vel? Hvis jeg putter store læber i hende nu, så ser jeg op som læge. Oh my god! Nej! Hvad? Jeg siger op! Jeg gider... Det er slut. Ja, okay, vi giver også lige noget glipglas på, før det er. Nej, hvad var pointen i? Stop det der med de store læber. Stage 2. Nej, det kan hun selv stå for. Det er et eller andet med makeup. Det behøver jeg ikke. Jeg reddede hendes læber, det var det. Men til gengæld, så har vi taget videre i lægefaget. Vi er nu blevet øretlæge. Så nu skal vi ind og kigge i hende. Wow, ad. Hvad er det for en øre, hun har, hende her? Jeg tror, jeg skal hive fat i den. Ligner den er der. Åh, prøv at se hendes øje derinde i siden. Hun er ikke helt tilfreds. Hun er ikke klar over det her. Sådan der. Så, okay. Og nu. Jeg skal nok hive den der store ørevoksklump, du har i øret, dame ud. Hvorfor har du så stor? Hvorfor har du så kæmpe øre, mand? Okay, du skal også have fjernet de der ting der. Ja, oh my god. Au, det ser ad. Okay, lad os lige fikse det en gang. Vi tør alt det pus, du havde og sådan noget op. Og det skal lige gøres helt rent her, og vi skal gøre rent her også. Lad os lige sy den sammen igen der. Og det der, du har ikke godt af det. Du har ikke godt af alle de her huller i ørerne her. Vi syr dem sammen. Du skal have et plaster. Du får det der plaster her. Det er plaster der, og det sidste, det er plaster der. Og så skal vi lige vente 10 minutter. Så har vi ventet 10 minutter, så er vi plasteret af. Så skal du bare se, hvordan dine ører, de er good as new. Og så skal du måske have lidt mindre ører også. Så okay. Lad os lige tjekke ind i øret først, fordi det viser sig desværre, at du har altså nogle ting og sager, der ikke er så gode for dine ører. Og det er de her, der sidder her. Og så skal vi væk med alle de her små freaks her. Det er ikke dem, vi skal væk med. Det er det her. Hvad er det spil med? Har hun en edderkop ind i øret, eller hvad sker der her? Hvorfor kan jeg ikke få komme af med det der? Jeg skal holde den inde. Jeg er dårlig til at spille det. Så skal de dø, dem her. What? Hvorfor bevæger de sig lige pludselig hurtigt? De har bevæget sig mega langsomt lige indtil jeg begynder at kaste den. Hvad er det for noget? Buddy, I got perfect aim. Og så skal vi lige med det her bakterie her lige rense hele øret. Hello, how are you? I'm under the water. Eller ind i øret. Please help me. Og så skal vi af med vandet igen. Ud med det. Well. Så er hele øret helt rent. Yay. Hvad er nu det her? Hvad sker med hendes far? Hun ser så sur ud. Nu er så gav med min fod igen her, doktor. Du er kommet til den helt rigtige læge. Jeg er ørelæge, jeg er læbelæge, jeg er kirurg, og jeg er nu også fodlæge, åbenbart. Jeg skal nok behandle dig her, frøken, med den her dims, og så tager vi lige alle de her splinter ud. Jeg ved ikke, hvad du har lavet, hvor du har været henne, og hvad du har lavet. Men lad mig komme med et godt tip.
tag sokker på for det første, ikke? Fordi din tær er lidt ulækker. Og for det andet, så lad være med at rende rundt ud i tårerne, og så også tage nogle sko på, der kan tåle, at du går i ting og sager, ikke? For nu skal du bare se, at nu tager jeg lige sådan en cottonbold her, og så fjerner vi alt det her blod her, du har. For du har nogle åbne sår af en eller anden grund, hvilket er lidt mærkeligt. Jeg behandler vorter med isterninger, åbenbart. Bum, så er den klar, og ved du hvad, til sidst, så skal du have lidt creme på fødderne. Åh, oh, lille damn, skal du bare se. Og så skal jeg klappe dine fødder. Klap, klap. Men jeg er ikke i gang med, jeg er i gang med at give en fodmassage. Nå, jeg skal smøre creme ud. Okay, jeg skal ikke klappe dine fødder. Jeg smørte bare lidt creme ud. Aurelia, var det det? Ja, jeg syrer også lige din... Jeg syrer sådan der. Prøv at se. Jeg er faktisk den hurtigste syrer til at sy på sygeskolen. Eller på lægeskolen. For lægeskolen, jeg lærte at sy. Og så et plaster. Åh, et plaster. Sådan der. Så venter vi lige 10 sekunder. Og så er din fod helet igen, fordi... Magi her. Åh, er du ked af det? Nå, nej, det er din fod, jeg skulle. What? Hvad har din fod været så beskidt hele tiden? Hvorfor har vi ikke gjort den ren, inden det var, vi begyndte at behandle den? Okay, der er jeg eller hvad skal jeg bruge det? Åh, den har virkelig været beskidt. Okay, vi nakker lige. Prøv at se, det er sådan en laserbakterie, dem, jeg har her. Se, nu er hun glad igen. Nu er hun sådan, ja, yeah, nu kan jeg løbe ud i tårne og bygge pladsen igen, men bare tage som en eller anden hobbit. Okay, slap af, Frodo Baggins. Vi skal lige have noget her. Du skal lige have en sprøjte i armen. Jeg ville have givet den i foden, men nu får hun den i armen. Nej, nu er hun sur igen. Hvorfor er hun ked af det? Ja, nu er hun glad igen. Sådan, tak. Er det fordi, du fik ringen tilbage, eller det ved jeg ikke. Hej, hej. Det der med at tage tøj på, det må du selv klare. Det gider jeg ikke stå for. Aurelia, hyg dig. Elsa, emergency birth. Hvad sker der for de her spil? Åh, der er så mange også at spille på Y8. Hvis du godt kunne tænke dig at se mange mere flere af dem, eller et eller andet. Ja, mere video med det, prøv at høre. Så subscribe lige nu, og så ses vi ellers bare i næste video, som du klikker ind på. Og så like lige videoen, inden du går, ikke også? Så ses vi, ikke også? Hej, hej.